YouTube. I dag har jeg tænkt mig at fortælle om vipsen. Gedehams inklusive vips tilhører underordenen Apocrita. Der findes 7 arter af gedehams i Danmark. Den almindelige gedehams er også kaldet en vips. Og for eksempel skovgede og for eksempel skovgedehams. Vips er sociale dyr, ligesom myrer og bier, da de passer deres afkom og bor sammen. Gedehamse bygger deres bo af papir, som de fremstiller af afgnavet træ. Når vipsen afgnaver træet med kindbakkerne, blandes det med vipsens spyt, således fremstiller vipsen papirmassen til vipseboet. Boet er omtrent kuglerundt med et indflyvningshul for neden og består af flere koncentriske skaller. Den overlevende dronning, der alene begynder byggeriet om foråret, hun står også for opfodring af de første larver, men overlader gradvist arbejdet til arbejdervipsene, efterhånden som antallet stiger. Gedehamse lever af mange forskellige ting: syltetøj, råddent kød, andre dyr og nektar. Sommeren igennem, hvor de skal fodre deres larver, er de hovedsageligt rovdyr, mens de i sensommeren kan slå sig til på søde sager som blommer og syltetøj. Det er på den årstid, det kan være et generende ved det udendørs kaffebord. Man må ikke forveksles med honningbier, der aldrig ses i denne rolle. Det forstod jeg ikke. Gedehamsene, med undtagelse af dronningen, lever kun i de år, de er født. I sensommeren udklækkes unge dronninger, der parrer sig, før de finder et skjulested, hvor de går i dvale og overvintrer til næste forår. De øvrige individer i boet går til grunde. I den periode kan de være aggressive. Et gammelt husråd mod vipse i køkkenet er at placere et krus syltetøj i det åbne vindue, så holder gedehamsene sig her og går ikke længere ind i køkkenet eller huset. Vipse kan stikke som forsvar. Stikkeboden er glat, så vipsene kan trække den ud efter stikket. Vipsen kan derfor i modsætning til honningbien overleve efter at have stukket. Vipsens stik anses normalt for at være mere smertefuld end biens. Vipsen anses ofte som et skadedyr, da mennesket bliver genert af dem i deres søgen efter mad eller bolig. Vipsen er dog en effektiv jæger og holder bestanden af andre skadedyr kraftigt nede. Det var om gedehams /bi vipse.